Nø har forsvundet. En ægtelse for ikke. Nø er altid med i skriftsprog, men ikke altid i talesprog. Ofte siger man kun den sidste del af endelsen, når man taler. For eksempel, je veux pas. Jeg skriver den lige op. Je veux pas. Det siger man oftest bare i talesprog, men i skriftsprog skal man have den her nu. Det behøver man ikke i talesprog. Når man for eksempel vil sige, jeg danser ikke, putter man nægtelsen rundt omkring verbet. Hvis nu vi starter med bare at lave en sætning uden nogen nægtelse, hvor den bare hedder for eksempel, jeg danser. På dansk, der kender I det der med, at man sætter bolle under udsagnsled og kryds under grundled. Det er det samme her på fransk. Når man så vil sige, lave nægtelse, for eksempel at sige, jeg danser ikke, så putter man den her nægtelse ned omkring verbet. Man sætter nemlig, så lige visker det her ud, man skriver det sådan her, je ne danse pas. Det vil sige, at man putter ne, og man putter pas uden omkring danse. Når man taler, som jeg sagde før, så oftest så undlader man den her del, så man kommer til at sige, je danse pas. Men når man skriver det, er det alfa og omega, og huske nu, så man viser, at man ved, at nu og pas hører sammen i nægtelserne. En ting, der kan være lidt svært på fransk, og især den opgave, vi havde her forleden, var blandt andet det her. J'aime. Her står der, jeg kan godt lide. Hvis nu vi så vil ud og sige, jeg kan ikke lide, så er det, at vi skal skille det her ad. Fordi det der i virkeligheden er en sammensætning af je plus aime. Så når vi skal skille det ad, så kommer det altså til at se sådan noget. Je aime. Og eftersom vi skal have nægtelsen på, så sætter vi jo nægtelsen ned omkring verbet. Altså her. Hov. Hvorfor skrev jeg nu ikke nu? Ligesom jeg gjorde før. Det gjorde jeg ikke, fordi at det her er en sammensætning af nu plus emne. Tidligere på året kan jeg huske, at vi lærte, at når der er to vokaler, bliver det klistret sammen, og det er derfor, at jeg har skrevet je n'aime pas her. En ting, der kan være lidt svær om det her, det er, hvis nu man for eksempel vil sige, jeg kan ikke lide at danse, så kan man sige, je n'aime pas danser. Det er noget, jeg ikke kan lide. Hvis nu det, der godt kan forvirre, det er fordi, at det her oppe, det der verbum, det kommer jo af emme. Og det er blevet bøjet, så det passer til je. Derfor det hedder je emme, eller je n'aime pas. Det her nede, det står i infinitiv stadigvæk, fordi det første verbum er bøjet en gang. Det, der kan være lidt svært at forstå, det er, hvornår man så skal bøje de her verber, og hvornår man ikke skal. For eksempel,
hvis man skriver je n'aime rien. Jeg kan ikke lide noget som helst. Så kan man sige, jeg danser aldrig mere. Je ne danse plus. Her er den bøjet, så den passer. Kan I se her? Så den passer til je. Heroppe er den bøjet, så den passer til je. Her er verbet ikke bøjet, der står det i infinitiv, i grundform. Fordi at den her oppe er bøjet først. Det kan godt være rigtig svært, men I skal lære det. Det vigtigste med de her nægtelser er bare, at I husker, at det skal ned omkring verbet. For eksempel, jeg synger. Jeg synger. Jeg synger aldrig. Så er det, vi skal huske at sige je. Jean. Jean. Hvis man skriver det, så skal man huske at sige ne foran. Det behøver man ikke at sige i mundtligt sprog, men i skriftsprog er det altid vigtigt at være med. Ellers tror læreren jo bare, at man ikke ved, at ne hedder med i nægtelsen. Je ne chante jamais. Je chante. Je ne chante pas. Jeg synger ikke. J'aime chanter. Se her. Både verben. Ikke både. Kan I se det? Je n'aime pas chanter. Jeg kan ikke lide at synge. Her er nægtelsen rundt omkring M. Og chanter står for sig selv til sidst. Herover står det uden nægtelse. Og heroppe står der bare, jeg synger ikke. Jeg synger ikke. Jeg kan lide at synge. Jeg kan ikke lide at synge.